Du ved det måske ikke, men mange handlende tjener penge hver eneste dag på det finansielle marked. Og det er uanset om økonomien går op eller ned. De professionelle tjener penge, hurtige penge, ved at bruge et simpelt trick. Det eneste man skal kunne er at forstå, hvordan folk vil reagere. Når priserne på en aktie stiger, er der flere, der køber den. Derfor vil den vokse endnu mere på kort sigt. Når prisen på en aktie falder, er der flere, der sælger, og derfor vil den falde endnu mere. Igen er det på kort sigt. Indtil for nylig har det kun været professionelle, der kan bruge denne strategi til at tjene penge. Men der er nu hjemmesider, der tillader at handle med aktier og aktiver med et enkelt klik. Metoden til at drage fordel af denne strategi kaldes binære optioner. På den her hjemmeside vil jeg forklare mere omkring metoden og hvordan du kan starte med at bruge den. Jeg garanterer, at du ikke behøver økonomisk viden for at kunne begynde, og du kan handle hjemme fra dit hus. Du har kun få klik fra at handle på disse simple hjemmesider.